Hej og velkommen til den her video, og tak fordi du vælger også til at rense dine fliser. I den her video vil jeg kort gennemgå, hvordan vores fliserens foregår, så du ved præcis, hvad du får, når du bestiller en fliserens hos os. Over tid bliver fliser tit dækket af flisepest, alger, mos og snavs. Det får dem ikke bare til at se slidt ud, det kan også gøre dem glatte og forkorte deres levetid. Når vi kommer ud til dig, så starter vi med en grundig gennemgang af dine fliser. Herefter går vi i gang med selve rensning. Vi bruger professionelt udstyr og tilpasser altid trykket efter dine fliser. Vi arbejder systematisk og grundigt, så hele området bagefter står knivskarpt og helt ensartet. På de her fliser, der vil demonstrere, hvordan en fliserens kan komme til at se ud, når vi bruger vores udstyr herovre. Når rensningen er færdig, så vil du tydeligt kunne se forskel. Prøv bare at se forskel hernede. Belægninger og flisepest er blevet fjernet fra fliserne. I de efterfølgende videoer hernede, der kan du høre mere om, hvordan vi beskytter fliserne bagefter. Det gør vi blandt andet med at bruge imprægnering og fuse. Vi glæder os til at hjælpe dig med at give dine fliser nyt liv. Udfyld tilbudsformularen på vores hjemmeside, og så har du tilbud allerede efter 2 timer. Vi glæder os til at høre fra dig. Ha' en god dag.